Er det dem her? Ja, det er dem. Du, nu skal du bare se her. Hva? Ser du? Ja. Det kan der altså heller ikke. Jeg vil bare fortælle dig, at jeg har fået tredje præmie på kokkeudstillingen i Tivoli i 42. Det må have været for borddækning. Eller var det første præmie?